Det er blevet tid til en kort pause, men hæng fast, jeg er tilbage lige om lidt. Albumet her, det lander altså på gaden i to... Små 7 år efter, der ender det med, at Katy Perry... Katy Perry? Fuck mig, fissen, mand. Artister, vi har i Danmark, hvor du sutte mit fede pik ud. Kristen Stewart! Carrie... Fuck mig, fissen, med alle de ludernavne, mand! Jeg vil give en fuck for de Twilight-perioder, mand. Fuck dem! Lyserøde enhjørninger og glimmer, og hun er skæret... Fuck mig, røvhullet! Først vil jeg gerne lige forkæle med en el... Vil du fuck mig røven, mand? Det var utroligt! Og det er musikvideoen til... Jeg synes, jeg skider mig selv i øjnene, mand. Der er ikke nogen grund til at græde over spildt mælk, fordi jeg har masser af mælk i køleskabet. Vi kører videre. Ej, vil du sutte mig? Helt ærligt, mand. Er jeg blevet Arla-producent? Jeg har masser af mælk i køleskabet. Vil du fuck mig i røvhullet, mand? Ikke til. Vil du fisk mig? Fuck! Jeg skider mig selv i munden om lidt, mand! Fuck mig, mand! Er du klar? Sluk det lort! Jeg synes, vi skal råbe. Hvad er det med mig, mand? Vi skal råbe. Jeg synes, vi skal råbe. Ah! Fed idé, Ebbe, mand. Og nogle lidt andre melodier. Sut mig i røvhullet. Jeg giver snart mig selv et kejsersnit og boller mig i ansigtet, mand. Det er noget pis, mand. Se nærmere på, hvordan musikvideoen er blevet... ...på sin assistent, og det... Nu vil jeg bare gerne have at sige... Fuck! Før vi takker fuldstændig af, så vil jeg gerne have lov til at sige, sut mit latterlige mellemkød, mand. Er du dum? Sige, jeg håber, I har hygget jer. Jeg håber. Fuck mig i røvhullet! Jeg håber, mand. Gode numre. Altså, er jeg 8? Er jeg 8? Det er nogle rigtig gode numre. Fuck, mand. Luk røven. Det var fint, ikke? Jo.